Den er bare fucking syg. Ja, jeg elsker den. Det var den, jeg hørte den bare hver dag. Altså. What do you mean? Seriøst? I say yes, oh no. Så. Velkommen tilbage fra sommerferien. Tak. Vi skal have et fag, der hedder app. Jeg vil gerne høre, hvad jeres navn er først. Hvad er dit navn? Jeg hedder Victoria. Og hvad er dit navn? Frederik. Okay. Jeg er dagfinur. Og jeg vil gerne have, at I analyserer den her sætning. Hvad siger du, Victoria? Jeg er kryds, og R er bolle. Du sætter bolden før krydset. Victoria. Prosit. Ja. Prosit. Okay, R er bolle. Og jeg er kryds. Yes. Vi skal have faget app. Ved I, hvad app er? Nej, Victoria, nej. Jeg ved ikke, hvad det er. App? Kan I slet ikke regne ud? Nej, jeg vil gerne høre dig. Jeg tænkte lidt, at det er en almindelig sprogforståelse. Nej. Nå. App, det står for altid. Planlagt. Victoria. Det vidste jeg faktisk godt. Okay. Ved I, hvad man lærer i altid planlagt? Nej. Det gør jeg ikke. Okay. Her lærer man om ordklasser. Specielt på latin. Jeg vil gerne høre, ved I, hvad planlagt er for et ord? Victoria? Det er et substantiv. Substantiv. Der kommer ordet substantiv fra. Hvilket sprog? Frederik? Det kan jeg godt. Latin. Latin. Det er nemlig det, vi har meget af i altid planlagt. Hvad sætter man foran substantiv, Victoria? At. Vi har også ordet verber. Der sætter man at foran. Men i substantiver, det er mere ting og noget andet. Frederik? Kan et substantiv være nære? Ja, det kan det godt, fordi hvad sætter man foran et substantiv, Victoria? T. Hvad er det, du sagde? Jo, det gør man. Et substantiv. Nej, det var for en verber. Et substantiv er, hvor man sætter en eller et foran. Så vil jeg gerne have et substantiv. Dit substantiv? Sort nære. Ja. Sort nære. Her har vi Victoria og Frederik. Ja, den fik jeg fat i. Derfor har jeg kaldt dig Victoria hele timen. Vi har her sort nære. Frederik. Her har vi et substantiv. Ja. Kan du fortælle mig, hvad der så skal foran sort? Egen. Det er nemlig helt korrekt. Men jeg sad bare og tænkte på noget. Yes. Hvad forskellen på anaboliske steroider og Ku Klan er. Det var bare sådan, jeg sad og tænkte på. Er du helt okay, eller har du fundet på det spørgsmål igennem hele sommerferien? Jeg har nok tænkt lidt over det i sommerferien. Lad os vende tilbage til det. Ja.
Her vil vi gerne vide, hvad er det her for et ord? Sort. Jeg vil faktisk gerne høre svaret på Frederiks spørgsmål. Tak. Ved I hvad? Vi fortsætter med det her, når Frederik og jeg lige har taget en samtale ude på den anden side af døren. Kom.